En af de misforståelser, som man typisk støder på omkring sensitive børn, det er, at de har svært ved at tåle modgang. Det, som man i dag har fundet ud af via forskningen, det er, at de rent faktisk er mere modtagelige. På den måde, at de bearbejder alle indtryk dybere, så de suger, man kan sige, de suger mere næring ud af timerne i skolen eller timerne i børnehaven eksempelvis. Så normalt har man modstillet det at være sensitiv med det at være robust. Det er meget interessant og positivt budskab fra forskningen, der viser, at sensitive børn har et stort potentiale for at udvikle robusthed. Faktisk ser det ud til, at deres potentiale overgår andre børn. Som en dreng selv formulerede det, da han sagde, når man er hurtig til at vælte omkuld i stormvejr, så skal man også blive rigtig god til at lære at komme på benene igen. Så en af de fejl, man typisk begår, det er, at man tænker, at det her er et sensitivt barn, så det er sårbart, vi må pakke barnet ind i vat, billedligt talt, og skåne det for udfordringer. Det er ikke det, sensitive børn har brug for. De har brug for voksne, der forstår deres potentialer, ser, hvordan de kan udfolde dem, ser, hvordan at de kan vokse med udfordringer og giver dem strategier til at klare de udfordringer. Og det er et af de meget vigtige budskaber i vores bog, det er, hvordan stimulerer man det her potentiale? Hvad kan man helt konkret gøre i hverdagen for at få robustheden frem, i stedet for at kritisere børnene for, at de bliver påvirket?